Det snor sig. Lige nu står der kun nødopkald. Det tager jo mange gange. Vi skal lige koncentrere os. Hvad er det nødopkald? Nej, nu kom den. Nu kom den. Tror jeg, må jeg se? Nej, Hvorfor er det, at finde mig hjem, når det I bor det ved siden af? Fordi hvis det var sådan, så ville du ikke komme... Okay, den korte version er derfor. Tørstetidet virker ikke længere. Nej, du har lige smækket din røv igennem det for helvede. Det kan vi godt smide ud nu. Er den blevet låst, eller? Nej, jeg tog forsøgsføring. Vi skal ikke bruge alle koderne tilbage. Kasper, gå i seng og sov. Venligst. Hvor har jeg ondt i hele kroppen i dag, lige pludselig. Nej, bare vent til i morgen. Det er ondt i loven, det her. Jamen, så skal det her, Det gør klar du i morgen. Nej, vi smider det tøj der i stykker her, eller aktivet, så smider det til sprog. Til morskrald, nej, til store skrald. Så det er ude af syne. Så er det bare ud over trappen, er det du siger. Nej, jeg er tosset i hovedet. Hvorfor? Det er fandme da fucking dig, der knækker det stykker. Ej, skal vi smide ud af sengen? Ja, Ikke for at lokke ved det. Ej, det kunne være sådan lidt sjovt. Ej, du tør jo ikke. Det kunne være sådan lidt sjovt. Jeg synes, det kunne være rigtig fæsen. Jeg tror ikke på, du når sig til det. gør det. Ej, vi prøver det fandme. Kom, tro på. Nu skruer vi på her. Så åbner man døren. Så er den på tagsgarage. Det er mig sammen også. Og så siger han, klap. 3. Gå helt hen til. 2. Nej, ikke den vej, Den landede på bilen. Vi skal væk. Kasper, kom. Kom, gå ind og sov.